og lykke du. Hej, fedt. Hej med dig, min ven. Hej. Dejlig lille fyr, der kommer der. Ja, jeg skulle gøre, at jeg er stor. Nå ja, okay. Hvor gammel er du? Jeg er 17. Nå, skøn type. Er tjener. Yes. Musiker. Fedt. Og pigernes ven. Og pigernes ven? Ja, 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 ja. Og har du piger med derude? Ja, ja. Jeg har min kæreste derude. Din kæreste? Og hvem er det, der er inde i fjernsynet? Det er ikke min kæreste. Hvad så? Og nu har du slæbt ham med til X-Factor. Ja, det er vildt. Jeg kan lide dig allerede. Ja, det er fedt. Nu er vi dine ydmyge tjenere, der sidder og lytter på det her. Ja. Det handler om mobning. Nå. Er det en, du selv har skrevet? Ja. Nå. Sejt. Nå. Er det mobbet i folkeskolen? Ja. Er han det? Rigtig, rigtig meget. Nå, det var da ikke så godt. Oh, hej. Jeg går alene hele ugen i skolegården. Alle råber mig og kender mig ikke fej. De slår mig i timen og siger, jeg skal bare fuck væk. For jeg vil det godt at have et liv, hvor jeg ikke bliver slået hver dag. For jeg har det svært hver dag og gider ikke det bedst mere. Jeg vil da væk fra det her, for det her gider jeg ikke mere. Vil bare væk fra det her, for gider ikke det her mere. Kæmpe overskud at gå ind og levere noget, som er så smerteligt på den her måde, som er så charmerende. Altså, de røvhuller derude i skolegård, der ikke kan lade være med at genere andre mennesker, de skulle, altså undskyld at sige, de skulle simpelthen bare sende sig helvede til. Fuck de røvhuller. Altså, undskyld at sige, de skulle simpelthen bare sende sig helvede til. Ja, de skulle. Ja, så. Jeg tror, at der ikke kan forstå, skulle jeg slås i en måse, skulle de. Ja, det burde være slut med det for altid. Det, du gør her, det er helt særligt, og det er noget helt særligt. Du har et budskab som en af de få, der har været her. Jeg vil elske at arbejde sammen med dig. Jeg vil elske at lave nogle små strygearrangementer og putte dig ind i en setting, som formidler den her form for ting. Jeg synes, du kan noget. Jeg synes, det er fantastisk, at du får udtrykt din historie på den her måde gennem musikken. Men der mangler lidt nogle toner i det. Det bliver nej for mig. Det bliver desværre også et nej for mig. Det er sgu for langt væk musikalsk i forhold til de andre, der er i den unge gruppe. Hvor er Bill med jer? Ja, alle de billeder. Ja, det må jeg gerne. Kan vi være der? Fedt. Vi ses. Tak for det. Også med dig, Sofie. Ja da. Og tak, Blokmand. Ja, selv tak. Du er en dejlig mand, du er. Hej. Dejlig lille mand, du er også, du. Jeg tager personligt gerne ud og smadre alle de røvhuller, der mobber. Undskyld, jeg siger det. Øv, mander. Hvad? Yeah. Men du var super god. Og hvad hun sagde ja. Og Blackman sagde ja. Lige præcis. Jeg fik et billede med Sofie. Jeg vil bare være hård i ordene. Ja, han kan godt være en grov en. Og ja. Jamen, jeg kan love dig for, at damen hun stod klar til at gå ind og bylde bare en kamp, hvis han var gået over stregen, du. Yeah. Hvis han var gået over stregen. Yeah. Skal vi også have taget et billede? Det vil jeg. Ja, jeg kunne godt se, det var det. Kan vi være her alle sammen? Jeg har ikke håbet på noget, for jeg vidste godt, at inden vi kunne videre, så ikke videre, det var jeg ligesom med. Bare jeg havde oplevelse ved det hele, det var det, jeg kom fra. Det går nok det hele. Ja. Jeg elsker dig i hvert fald. Det gør jeg også. Jeg elsker dig. Puh, puh.